den her er færdig. Den er fit. Accessories kan vi godt begynde at bygge ned her. Gør det. Så nok nemmer jeg skal sidde op og gøre det. Jeg skal vi sidde op og gøre det der fit accessories er færdig. Så kan godt slette det. Fit. Starter man med fit light, men så kan jeg godt være lidt længere hernede af. Kan vi rykke det hernede. Så er der lidt plads. Fit light. Fit horn. Fit seats. Fit windscreen. Så man mangler den der. Nej, mangler altså masse. Så må vi lige mangler masse. Og fit, så må vi lige sætte den tilbage igen. Og det måtte, så må vi lige slette her. Så må vi lige lave en konvej rundt. Det var så ikke færdig med at få lige gemme os op og sætte i gang igen. Lige stop. Skal jeg ressourcekonvejs? Så var så ikke færdig med at researche, så må vi gøre det. Lige opgraderer på bort her. Men hvad så? Fit accessory, fit light, make light har vi ikke, fit horn, light horn, seats, fit windscreens har vi her. Og så mangler den der fit
fit, aircondition. Det er den, vi laver nu, så er vi ikke færdig. Så er det bare med at sidde og klo. Så må vi lige vente på den der aircondition er færdig. Jeg så lige spise mig noget, en bolle til morgenmad. Production line again.
tilbage. Så nu er der poppet op. Det er condition. Vi skulle lige lave en bolle her. Så lad os lige stoppe. Jeg mangler fit windscreen. Det der fit windscreen. Og fit aircondition. Fit dashboards. Og fit cabin, vi mangler den også. Og så lige save. Ressource convoys mangler. Så jeg behøver så at være en mellemrum imellem, som jeg gør lige nu. Lige ryk den der quality control. Quality, lige ryk den et hak her. Hvor er det, man skal researche? Når vi har mere research derop. Med også ondt i ryggen. Nu kan du se, se, den er 3 minutter og 6. 3.30. Den der langsom fit windscreen. Men lad os lige vente til vi er færdige. Og to, den er hurtig. Den er hurtig. Men det skal stå en rigtig rækkefølge. For eksempel den der fit windscreen er langsom en. Men der kan vi bare putte nogle robotter på. Fit er den der var en hurtig en fit dashboard, så den kunne måske bare lige rykker vi derop. Bare være der, så